Hej, det er Sofia Manning her. Rigtig mange af os, der arbejder med mennesker, har noget med os fra barndommen, som er, at vi er utrolig gode til at have tænderne ude. Vi kan mærke alt muligt. Og det er jo selvfølgelig derfor, vi arbejder med mennesker, men, og det er godt, det kan også nogle gange være en udfordring, fordi vi kan mærke så meget, at det er svært for os, sådan har det i hvert fald været for mig personligt, at rumme alt det, vi kan mærke. Så en af de ting, jeg har arbejdet med på det sidste, som jeg gerne vil introducere for dig, som virkelig har hjulpet mig meget, det er at være okay med krig nogle gange. Og lad mig lige forklare det mere. At hvis du er et meget indfølende menneske, så kan du nogle gange have en tendens til at gå på alt for meget på kompromis med dig selv. Altså i møde, simpelthen i møde kommer for meget, det har du lært, for du var helt lille. Og nu arbejder du også professionelt med det, måske. Eller, bruger, eller spiller alt for meget på de tangenter af dit personlige liv, måske. Og det koster dig. Så det her med at introducere for dig, der er sådan, at det er okay, at der er noget ufred. Og her kommer anden del af det. Lad være med at slutte fred for hurtigt. Fordi hvis du er sådan et menneske, der altid har haft en tænderne ude, og er god til at plige, god til at mødekomme, og god til at søge kompromiser, så kan det være rigtig, rigtig, rigtig helende og sundt og indsigtsfuldt for dig, at vente lidt mere at slutte fred. Fordi hvis du altid er den, der rækker ud først, hvis du altid er den, der prøver at bygge broen, før den anden er klar til at den bliver bygget, så går du glip af noget læring. Fordi måske er der en grund til, at du har en konflikt med det her menneske. Måske er den her ufred, den her krig er et stærkt ord. Jeg er sikker på, at du forstår, hvad jeg mener. Den her konflikt, som vi står i, måske informerer den dig om noget vigtigt, som du ikke giver dig selv tid til at integrere og lære af, fordi du slutter fred for hurtigt. Så det kan være, at der er en, der faktisk har overskrevet dine grænser. Men så fordi du bare på automatik altid tænker, ah, pyt med mig, pyt med det, pyt med, jeg, det, kan, det kan da godt give dem. Så går du glip af læringen, og så forbliver du egentlig umoden i konflikten. Fordi du aldrig, om man så må sige, modenhedsmæssigt vokser op til den alder, du faktisk har. Man bliver ved med at reagere for den alder, du havde, da du lærte, at, det ikke, at du var den, der skulle skabe freden hurtigt, ellers var det utrygt for dig. Så prøv en gang at bare, den her sætning kan være sådan lidt, måske ikke så rationel, men virkelig, altså, måske det er en af de der øhm, indsigter, som du bare skal prøve at se, hvad der sker, hvis du bare tænker på de her sætninger, den næste par uger. Vær okay med krig, og slut ikke fred for hurtigt. Og se, hvad du lærer, se, hvad der sker. Og held og lykke.